Men jeg har ikke noget lys på min cykel, så jeg tror, vi trækker. Og jeg kan ikke komme over her nu. Og prøve at komme over her. Og det er snart ved at være del 3. Og jeg går simpelthen den her sti her. Og den splitter efter 20 minutter. Og vi har optaget 40 minutter. Der har vi nu. Og det er John Olsen, reporter, Moco TV. Vi er i gang med en ny maraton live udsendelse på en time. Og det er del 3. Der hedder Fede John flyver droner i aftenskumring. Og jeg kommer måske til at sidde hele weekenden. Det er fredag eftermiddag eller aften. Klokken er ved at være 5. Og jeg kommer til at sidde og klo alene hele weekenden, så tænk på at få gået et par kilometer. Så er det meste, jeg kommer ud. Kan regne hele weekenden. Men vi har Furesøen. Og Frederiksdal Fribad hernede. Og der kommer nogen bagfra. Det var en masse løbe. Men skal vi ikke gå videre? Og vi har en hund, der lufter lige foran her. Jeg skal have fat et bedre videokamera med sådan en stævemikrofon. Man kan sætte sådan en vindhæt på, og det ødelægger tre lyden vinden der. Jeg er slet ikke sikker, om jeg kan høre min stemme. Det siger... Og jeg tror ikke engang, jeg overgår til at se den her video selv. Jeg kommer ved en vej over en time. Men jeg tror faktisk godt, man kan optage med det her i en by. Ligesom København, hvor der er lys på gaden. Muligvis man skal sætte det til net settings. Det kunne jeg ikke på den anden der. Men jeg har ikke pillet så meget rundt, og den menu driller mig lidt.
Canon HF R506. Og den lille, desværre nogle store fede fingre. Men jeg har vejledning i PDF, og skal kigge på den en dag. Men det er en åndssvær video. Jeg ved ikke, om vi bare skulle stoppe, men nu optager jeg. Men så kan jeg da få se, hvordan den optager i lavt lys. Og der er sådan noget mose-halløj her. Men jeg tager meget på vægt, så jeg er nødt til at gå så meget jeg overgår. Men det skal ikke være længere end, den er allerede oppe på en time. Ved du hvad, når den er oppe på 13 minutter, splitteren i fjerdedel, og det gider vi simpelthen ikke. Så må det være nok. Der er også grænser for, hvor kedeligt det kan være. Men vi er nået ned til Frederiksdal Fribad. Jeg kan skroen, her kan man komme ind i skoven, den er vej over Mølleåen, er der en bro om 50 meter. Og nu vader jeg her, men der er faktisk et båt, vandpytter og alt muligt. Så. Men det er meget mildt, jeg ved ikke hvad dato er, den 14. Og der er over 10 grader, så det er i hvert fald ikke normalt. Og der er også gået shorts nu, hvis jeg vil. Og jeg har en t-shirt ind under. Og jeg har en tynd vindjakke. Og ingen handsker på. Men jeg tror vi går hernede. Og så stopper vi lige med en kedelig video her. Jeg ved godt, det er kedeligt, men jeg er også rigtig gerne væk herfra. Men jeg kan ikke komme væk, og jeg har prøvet mange år. Så. Jeg vil lige sætte mig ned et par minutter. Og så vil jeg hjem. Jeg har lige sat mig her, 2 minutter. Og så sluk kameraet, og så kom hjem.
hvor ser tiden. Ja. Men kan kigge lidt den vej her. Men det er John Olsen, reporter Monko TV. Den der live-udsendelse bliver ikke længere. I tre dele, der er grænser for, hvor kedeligt det kan være. Og jeg ved ikke. Og jeg skal til at tænke på at slukke her. Og skal vi ikke bare slukke og komme hjem?